Jeg vil nu bevise Pythagoras læresætning. Først så tegner vi en retvinklet trekant. Vi tegner sidningerne. Så tegner vi en kvadrat. Og putter den retvinklede trekant ind. Så sætter vi sidningerne på her. Og kalder den her en C. Så udregner vi arealet af hele firkanten ved hjælp af ydersiderne. Og det er A plus B i anden, som er samme som A i anden plus 2 AB plus B i anden. Og så skal vi udregne det ved hjælp af den indre kvadrat og de 4 trekanter. Og der skriver vi C i anden, fordi at det er et kvadrat herinde i midten, så vi kan kalde C gange C, C i anden. Og vi kan vise det kvadrat ved, at det her det er jo retvinklet trekant, så den må have 90 grader, så de to andre vinkler må være 180 minus 90, og det er 90, så det må de være til sammen. Så vi kan kalde den her, alle dem her, så vi kan kalde den her V, og den her W. Så har vi en W her også, og så kan vi se, siden de der to er 90 til sammen, så de der to også er 90 til sammen. Og her har vi en lige vinkel, så 90 minus 180, som er summen af en lige vinkel, det giver 90, og det er det der er herinde. Så det, og når en vinkel er ret i et kvadrat, så er alle de andre vinkler også, og det er det, der betegner et kvadrat. Men CN plus 4 gange 1 over 2 gange A gange B. Og det er lige med C i anden plus 2AB. Så lægger vi lige de to ligninger sammen. Og det er A i anden plus 2AB plus B i anden er lige C i anden plus 2AB. Og så kan vi trække 2AB fra på begge sider af lighedstegnet. Og så giver det A i anden plus B i anden